Hej og velkommen tilbage i Unisport Web TV-studiet, hvor det igen er blevet tid til at se på nye fodboldstøvler. For Puma, de har netop lanceret deres nye Evo Speed 1, som er deres bud på en letvægtstøvle under 200 gram. Den her støvle vil jeg jo rigtig gerne have givet jer en fuld anmeldelse af med det samme, men vi har ikke haft mulighed for at teste støvlen endnu. Det skal nok komme. Til gengæld så teamede Puma og jeg op med Jakob Poulsen fra FC Midtjylland, drog til deres træningsanlæg i Ikast og havde mulighed for at teste den her zebrastribede camouflagestøvle, som kom ud som en teaserstøvle for den færdige Evo Speed. Hvordan det gik, og hvad min førstehåndsindtryk har været af den nye støvle, det får du at vide i dag, hvor du får en eksklusiv indblik i, hvad sådan en camouflagestøvle den egentlig kan. Og anmeldelsen, den kommer naturligvis senere, det lover jeg. Juleaften. Ja. Spændende. Hvad siger du til designet? Det er... Jamen, de kører i deres Afrika-stil ikke engang til, jo. Det kan man sige, som de plejer at gøre inde ved Puma, jo. Men spændende. Glæder mig til det. Evo Speed 1, den tager over, hvor V1 11, den slap. Og hvis vi skal se lidt på de to mikrofibermodeller, så er der sket en del. Fra den gamle Velocity til den nye Evo Speed. Evo Speed 1, den er nemlig blevet lavet af et stykke japansk enkeltlags mikrofiber, som faktisk er ganske behageligt at stikke foden ned i. Det var en af de første ting, jeg bemærker, at komforten faktisk virker til at være ganske god i den nye Evo Speed. Også selvom overdelsmaterialet måske virker en lille smule stift i starten. Hvis man skal sammenligne det med nogle af de andre letvægtsstøvler på markedet, så er det ikke helt så blødt og lækkert som en Vapor 8, men stadig lidt mere fleksibel end en Adizero i mikrofiber. En anden ting, der er blevet lavet om, det er selve støvlens pasform. For her er Evo Speed'en blevet en lille smule rundere i snuden, der kommer en lille smule mere plads, og så er den også blevet en kende bredere end den gamle Velocity-model, og det gør altså også en smule for komforten i en rigtig retning, vel at mærke. Puma de har også introduceret det såkaldte Everfit Cage-system i deres overdel, hvilket er de her guldfarvede striber, der sidder og skal skabe stabilitet omkring din fod, samtidig med, at overdelen skal smyge sig bedre om foden. Det her med, at det skulle smyge sig rundt om foden, det var ikke noget, jeg mærkede med det samme, jeg stak foden i støvlen. Men efter den lige har fået lov at sidde og vride sig på min fod i en halv times tid, jamen der sad den faktisk ganske lækkert rundt omkring min fod, og det var jeg egentlig rigtig imponeret over. Generelt, når vi snakker fit og komfort, så er det jo også en mærkesag for Puma i Evo Speed'en. Light, fit, flex, som de siger. Og når vi snakker fit og komfort, så er det ikke noget, man forbinder med en støvle, der vejer 180 gram. Og det er altså noget, jeg er rigtig positiv over, for det er ret godt. Også selv om mikrofiberoverdelen er en lille smule stiv i starten. For dem, der er træt af det, der kommer der heldigvis også en lædermodel. Men hvordan den virker, det skal jeg nok komme ind på senere, når jeg har fået tisket den igennem i en anmeldelse. Når vi snakker om beskyttelse, så er der ikke vanvittigt meget at sige om Evo Speed, fordi den her ikke er designet til at beskytte dine fødder. Det er jo ligesom også en letvægtsstøvles lod. Og man kan dog sige, at selvom der er en hælkappe på støvlen, jamen så gør den, hvad den skal, men heller ikke mere. Derfor der vil jeg også anbefale, at hvis man gerne vil gardere sig mod at blive trådt over tæerne for meget ondt, så er det en god idé at alliere sig med et par metasocks på grund af den her meget tynde overdel. Det er bare et godt råd. Når vi snakker boldføling og sparkeegenskaber, så havde den testmodel, jeg prøvede, og den færdige Evo Speed en lille forskel. Og det er, på den færdige Evo Speed, der sidder der sådan nogle små, nubrede knopper, som gør, at man skulle få et bedre greb i bolden.
Det var der ikke på testmodellen, og det gør også, at jeg ikke kan bedømme det helt retfærdigt, før jeg får den færdige model i hænderne. Men det jeg oplevede, det var, at den her tynde Teijin overdel, den faktisk giver et rigtig præcist touch på bolden. Der er ikke så meget blød elegance, men det kan jo være, at man finder det i læderstøvlen. Det er i hvert fald mit gæt. Ellers så var det ganske udmærket. Fin føling på bolden, og der var ikke så mange problemer med, at overdelen var glat. Og at der kommer de her knopper på, gør det nok ikke værre. Sparringenskaber var også ganske udmærket. Det er en støvle, der er meget lige til. Den har en lille smule en høj snude. Det er noget, man skal vende sig til. Men ellers så er der meget fine sparringenskaber i den. Du kan lave nogle gode, præcise afleveringer med det. Også selvom jeg måske er en lille smule træt af, at der ikke er en asymmetrisk snøring, som man fandt på SL'eren. På den anden side, så er den lige snøring rigtig god for komforten, og det er jo et trade-off, man må lave. Alt i alt, en fin støvle omkring bolden, men det er ikke her, at EU Speed excellerer. Puma de har også opdateret deres knopsystem, og EVO Speed 1 er udstyret med et helt nyt knopsystem, hvor Puma har valgt at bruge runde knopper overvejende på støvlen. Det gør også, at støvlen faktisk tager ganske udmærket fat, især med de tre øverste knopper her. Men det er altså ikke på accelerationen, at støvlen har sin force. Til gengæld så er den ganske udmærket, når vi snakker vendinger, og det tilskriver især de her to dråbeformede knopper, som faktisk gør, at vendinger i små, snævre områder er rigtig, rigtig fine. Det er meget godt, hvis man er sådan en lille finurlig spiller, der hele tiden skal lave pivetter osv. Generelt så har det jo også været et problem for Velocity-serien, at knopsystemet har været det, der lige har manglet en lille smule. Og det er desværre også problemet for den nye EVO Speed. Men så meget trækker det heller ikke ned. Og det er jo ikke sådan, at man skøjter rundt med det. Slet ikke. EVO Speed, den er ligesom V11 SL, lavet med en sol af P-Box-materiale, der er meget let, meget tyndt og som har fokus på flex, som jo er en af EVO Speedens mærkesager. Puma de har nærstuderet deres sprintersko og slutligt kommet frem til det her Duoflex-system i solen, som er det her kryds, I måske kan se. Det gør, at forfoden på støvlen bliver meget fleksibel, og det opfordrer en til hele tiden at være op på tæerne, så man både hurtigt kan skifte retning, men også komme rigtig hurtigt ud af startblokken. Og det var faktisk også en af de ting, jeg bød mig især meget mærke i, da jeg testede camouflagestøvlen. Samtidig så føles det også som om, at man er meget tættere på jorden, fordi solen er så tynd, og det giver altså også en rigtig, rigtig god responsivitet i støvlen her. Jeg må også sige, at selvom knopsystemet ikke er noget, jeg har tænkt mig at skrive hjem om, så gør den her P-Box-sol og den fleksibilitet, jeg faktisk glæder mig rigtig meget til at teste det her videre. For det lover unægteligt rigtig, rigtig godt, det her flex. Nu var jeg jo ikke den eneste, der var ude at teste den zebra-stribede camouflage-variant af den nye EVO Speed. Vi havde jo også Jakob Poulsen fra FC Midtjylland med. Så lad os også lige tage og høre, hvad han egentlig umiddelbart synes om den nye EVO Speed. Nå Jakob, så har du fået testet EVO Speeden her. Hvad synes du umiddelbart om den? Jeg synes, det er en super lækker støvle. Ja? Jeg synes, at når man lige får den på, så føles det godt. Altså, der er ikke den der med, at man føler, at man skal spille den til i flere uger. Nej. Eller noget som helst, så det er sgu lækkert. Det er en god pasform. Helt sikkert. Hvad var der ellers noget, du lagde mærke til med den? Jamen, det er jo let jo. Ja. Altså, ja, 180 gram. Det er jo ikke, så vanvittigt meget. Nej, det er det. Hvad betyder det for dig i og dit spil, at en støvle ikke vejer så meget? Hvis det betyder noget? Jeg skal sige, hvis man sådan går ind og tester på det, så tror jeg ikke, det betyder så meget. Nej. I og med, at det er så små gram. Men sådan den rent følelsesmæssigt, der synes jeg egentlig, at der betyder noget, at man ikke går og føler, at man har sådan en træsko på, ja. at den føles let, så man føles lidt mere let på tog, også når man ikke er så hurtig som mig. Ja, det ved jeg nu ikke. Men altså, er det en støvle, du glæder dig til at komme til at spille i? Jamen helt sikkert. Ja. Helt sikkert. Den skal helt klart have chancen, og jeg synes, at det er lækkert design også. Ja. Og så kommer den jo også i læder. Glæder du dig til den? Ja, jeg tror nok, at det bliver lædermodellen, jeg hopper i, ja, hvis jeg skal være helt ærlig. Men man kan sige, at hvis pasformen er der med mikrofibermodellen, så er den der nok også med lædermodellen. Ellers kommer den lynhurtigt. Det tror jeg.
Når den midlertidige dømmende hammer skal falde over Puma Evo Speed i camouflage testudgaven, så er det faktisk en støvle, jeg glæder mig rigtig meget til at spille i den endelige udgave af. Især komforten og flexen i støvlen virker rigtig, rigtig godt. Og når man tager en mente, at den kun vejer 180 gram, så er det faktisk noget, jeg glæder mig temmelig meget til at stikke fødderne ned i og se, hvordan performer i kamp. Hvad tænker du om den her camouflagestøvle? Synes du, designet er fuldstændig smadret? Og glæder du dig til at høre anmeldelsen af den færdige støvle og lederudgaven også? Så er det bare at smide en kommentar i boksen lige hernede under billedet, som altid. Det her, det var alt, hvad jeg havde til dig for i dag. Men husk at tjekke tilbage for anmeldelsen af Evo Speeds, og så må du have det godt, til vi ses igen her i Unisport Web TV. Jeg tjekker ud. Hej for nu.